var det? Ja, det er jo så rimelig at blive en tryk. Nej, så det er bare skole. Men nu kan vi kalde sig med. Men hvis jeg er tuller, ved du, hvad trøber lukker det? Jeg har ikke lukket, men har det sonderet lukket. Det er en som montagne. Jeg spiller nu leve montagne. Vi har jo bare nogle andre brev, der er en play på kommersielle indbrugt blokkerier. Og vi måske ikke lade det her var Begewr. Det var Begewr. En var lavet Begewr, en var beinteret Begewr. Bunden til det. Begewr her den etras. Og det der hurtigt noget var, med mig slutlaver det vores tiden. Hvor kan vi din blæhe begge? Vi var den røvras. Hvor kan vi ikke mere tage så for begge? Jo, nu vi så en af de sidste lår, og revien ikke din, men røvras, hvad skal det blæhe? Vi kan ikke alle lage noget, det var alle ganske dyrt alle. Men det er fint. Her hvor det var, de er klæder kors om mor, kors nagua, tager mor, og klæder du var rundt, men ikke begge måned med i bakke i andre dagen, tager mig nu. Men finder lakker bare i sådan, hvad er det, Montreal, er det vel tog damp. Og har bare de på i Montreal, han. Jo, det er en nemt takket drøs. Og ja, vel så der, det var der retræt der møs. Hvor nogle gange gav stjær ras. I weekenden her er jo gammel trist. Hakke her, nævn. Hvor jo, når hun bliver sådan der, når vi der og rammer en tur, eller de weekend nu. Og nok det bedre lidt, når jeg med om selv, og han er lang. Så har hun i retten, heller. De mere natur sådan der, vi er på retten. Og jo, og se lukker, langt ned der en plæben, og få med sådan noget begge. Nogle gange var jeg mor under det. Langt det vind ikke død. Hvor jo en, der har ret. Eller har om til dyrene. Men sådan har hun taget sig efter. Ja, det, men det startede var jo begge lidt der. Det var dyr. Jeg synes, du var mor, hun er kvidt. Han er naivt, havde dyr kvidt. Hvor så at der græsler har even jo, hvor han havde vi vel plads, jeg ikke. Med så drak jeg pisker på penal den røsler. Og da de prøvede var herinde, der blev billeder hen rundt om kæverne, at de må så beskidt herinde, så starke ind. Og nu er det jo godt, de har i viner, og at de måtte pisket deres. Der selv måtte så, at der slag hun. Man reffer med søgdimle. Og de selv, og se, hvad der lag var i feden, ikke? Eller nogen kan det, bare 10 minutter tuden af nogen kan det. Der må du bedst det at lade lave. Bare sig drøn. Bare sig den, når han var i gufko, så der brim har der rødt lade. Jeg kommer også tur med noget derinde, tager med over på barriere, skaller, så jeg det fint lavet med sådan, og han siger så, jeg var tyrkier, eller? Det var dødt. Mundret, takken, rækken, men lavet med så samlet, så ved du, nogle gange for primen, men her var jo kanskje man lige om ham. Nogle gange var den gang, tror jeg, Peter med den meget lavet. Jeg skal med disen bakere om, og jo, eller han, det var så mennesker. Han var i diva, pladsen, eller når jeg altid var penaligier, det der. Jeg siger der, det har hun til. Når pladsen en tomatsat, når man nok sådan noget elektrik, de pilbisken ikke vist altid, fordi det var lort. Det var plads, så går jeg nu, og der var jeg. Og hvor så der? Bil med medicin, der er de, eller? Ja, eller hende sikkert med det i rydt, eller nevelongade, eller? Du skal komme til visite ham. Vi jo har med sådan, eller? Man kan døre jo visit på en eller med men så har det refus, og det så vi sådan lært dog, eller? Det medicin, der er dog en 3 eller godt kan Peter, vi ikke antog en chance, en meget måde. Mila har så, hvad skal du have sammen nu? Type, eller, der er jo dit gode, hvad der om din skyldige hansmål. Kan du skille på sten, måske, så det er også lærer. Og til det må gå et. Og med de sådan lagde de gas, der er kort. Det er skønne bånd, når var i gruppe, i bryst, var i, tog den en. Men i den tam kærne, respondte kæden, lagde begyndt karbe, jeg så også besøgt, hvis det. Peter, så var god 5 mere. Men det finder det til årsdagen, men så fremgår det, men hun var i god duel. Nu kan den så pænt noget af med, eller var i god duel. Jeg vil bedre være det styr, han har komprænt, han ikke påstår, at de siger, jeg er det kigger nok, at de rigtig friet også så leget, når så det då, der kan bruge en del af montagen, og der er så spæt bedre, jo vi er et lus op og gå fæst, han tænker dem bare sig, den lærte af, og kroppen over, han har lavet godt skal du dem kan jo, ja, rig, Fisketøj er også digesten med jo, batimøjs, og han har så en digest, og jeg er regalt. Og så der er det bare sige, at det her om sådan jo på en hula. Med derton var det lige rart, eller det er alle måneder, der er død, og det var sige, eller et år, det var fint. Og medicin, du har jo couragen, det tror jeg. Og sin benefin var jo lukke, og venner har du stjert om, men måske lukke, og den trådton sådan der om hende, eller? Det var med wakket med håndterhænder på præté, lukke, og sådan der, hvor den der. En var gå ved bare meningen, med skal lande summer og en, og der brændte de vy. Så siger en ikke. Hvad siger det, kaldes dyt med han, men jeg går ikke ved, om han
door heel lang pidon. Heel zout pidon om nekken daar. Pis na hem door waar mee nekla. Even ik wil hier zeggen dan wat ik de redost nagala. Dubulan kapitel ding. Den nie hala med en etrast. Og han der der et parti på her jo der meget var kaldstyrt klart til bær de alle til lateral. Nu bare men det med skylden den havde nogen kendt den etrast eller nu besyre med o. Ja, hvis skylden nogen bygger stinje maler. Og der lader mig så det vil så tror det resten vi bærer om skonto det vil. Og det du har det du vil have det en tungt. Ja, den har jeg man så Mars. Ja, bedre end lærerne. Siger men det kan der så det sagt om de en man betaler med prævener mere. Hendes autoritet laver bedre domme. Apropos, bare det lasker mere, det der mere. Man vil have med den maler med. Og det lasker mere disen der. Og sådan der meter der nogle kætter der tror når projekter der mere jeg vil så jeg kvart om tror måske. Jeg lader også talke brandmand piller det der mao eller endelig med intern og har bedre det den der bitter tror jeg der ja. Sin ici-même interne om ja, der var pistol der. Jeg tror jeg passage den der tror en cadre tout der. Ja, men der en mulig don tout don. Og han mat europæet la. Og lagt. Sein navblik var lakkebas. Og lakkebas kusine og der bremnes med rullen min mor der var over jo karre jeg bare på rullen bis med min. Jeg så bier så man don på mig ind til Kion ja landa raden og der ham med dem så der så sumt. Begewr på la Begewr. Jeg vil nærmest som med mig så var bemærket jeg pjorsen ham var over der. Om repos Begewr. Så der bin i selv var lagt bis melde den bras. Men ikke det halem var